there he goes. There we go. Me now I'm diagonal checkpointing. Me now I'm diagonal checkpoint. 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 Det er noget, du langt i spillet. What? No. Okay. Stop nu, stop nu. Der. Nice. Tak. Et det. Det er mit tøj, det er mit tøj. Det er det, der var med. Nice. Mange tak. Det er det. Jeg kan have dig. På døren derhjemme, på døren derhjemme. Kan man det? Ja. Oh, wow. Hvordan kan jeg røde dig? Ah, kom an til! Ah! Jeg kan røde dig. Er det sådan her? Kom væk, kom væk, kom væk. Og de larmer lige ved, du. Du får ikke godt klare det der. Tak. Det var sygt. Fuck, det er teamwork. Det kommer ind der. Ja, okay, jeg kan ikke gøre det. Det er det værste ved det hele. Nej. Nej, den. Fuck, du klarer det godt. Jeg bruger den der. Jeg bruger den for dig. Ikke så sådan. Så er det meget stort i forhold til mig. Han der. Det gør skørt. Jeg er så bare ud af den, og så bare tager ham. Og du går ind og tager ham. Protect the bio container. Bare sidde og vente på ham. Der. Kom nu. Der. Hvor er det stærkt, det der? Og Timo, jeg skal... What? Fuck, det gik stærkt, det der. Der. Jeg forstår det ikke. Det er bare sej. Hvad er det fucking godt lige nu? Ja. Nå. Det er der. Alligevel over lige. Bare bare helvede. Ikke mere. Ej, what? Tak, Oliver. Har du lige... Undskyld, mor. Ha. Jeg gider ikke mere. What the fuck kunne jeg få dig? Nej, kig, Oliver. What the fuck? Good job, my friend. Oh my god, I got the deal. Good job, my friend. Good job. Ja, det er kæmpe også, det der. Fuck, det er så mange at tige det der. Oh shit! Ja, prøv noget med dig. Fuck, den var sgu da spørgsmålet. Wow, jeg gider ikke mere. Så du det? Nej. Du blev faktisk snipet. Ja, jeg skød med min deal sådan 30 gange. Nej, jeg skød ham sgu da ikke. Hey, skød lige min ven. Prøv at kigge, hvad sker. Jeg tænker, du ser det. What the fuck? Let me get the food of all! What? Nåååå, han sprang højstads i luften. Fucking idiot. Give den ben. What the fuck? What the fuck?